Jamen, man skal passe på med det der med at tænke forfatter som en identitet. Altså, det tror jeg generelt, man skal passe på med arbejdsting, ikke? Jeg tror, det bedste råd, jeg har fået som forfatter på en måde, er, at man bare skal blive ved, hvis man rigtig mener det. Sådan et grundlæggende, gennemgående tema for næsten alle de bøger, jeg har skrevet, er noget med sådan, hvordan at vi bliver sådan dirigeret hen imod en bestemt sådan drøm eller et bestemt løfte om et bestemt lykkeligt liv. Og så interesserer jeg mig altid for sådan historier eller erfaringer eller følelser, der på en eller anden måde falder uden for sådan de drømme, jeg oplever, der egentlig er sådan rimelig meget en del af den måde, vi har indrettet vores samfund på. Altså, udover at jeg selv har cerebral parese, og derfor sådan i mit privatliv, så er det noget, jeg ligesom har erfaringer med, så tror jeg også helt grundlæggende, at det at falde udenfor har også noget at gøre med det, som poesi er for mig. Altså, at det er ligesom steder, hvor man begynder at stille spørgsmålstegn ved nogle ting, man ellers bare tager for givet. Jeg tror egentlig også, at de der tema-ting er noget af det, der er på færd med den nye bog, jeg har skrevet, ikke? Eller den seneste bog, jeg har skrevet, som er tager udgangspunkt i det digte, jeg skrev, da Danmark lukkede ned. For det første så opstod der bare sådan et behov for en arbejdsrutine for mig. Så nu skriver jeg sgu bare et digt om dagen, og så ser jeg, hvad der sker. Og det at skrive den så hurtigt, så den allerede kommer, mens vi stadig er i det, havde også noget at gøre for mig med, at vi har sådan en måde at snakke om politiske problemer i dag, eller sådan store kriser og udfordringer, som noget, hvor vi altid skal vente 5 år, og så er vi blevet klogere, og så ved vi, hvad vi skal gøre. Og på en måde er der den samme, kan der være den samme forventning til litteratur nogle gange. At vi alt, der skal gå en masse afstand, og så kan man skrive den smukke bog om det. Jeg synes, det var spændende bare at lave noget, der var nuagtigt, og som også var sådan, ja, og som helt konkret også bare var en arbejdsrutine midt i sådan en hverdag, der virkede helt splintret lige pludselig. Der er bare sådan nogle dramatiske spændinger i den her situation, som er vildt godt til litteratur, og som på en eller anden måde er sådan, ja, litteraturens væsen. Mine overspringshandlinger skifter helt vildt meget, også i forhold til, hvad jeg arbejder på i virkeligheden. Men for tiden er jeg begyndt at spille rigtig meget skak på nettet. Jeg kan godt lide overspringshandlinger, som er sådan prøve at tilegne mig et eller andet nyt som person. Jeg er vildt dårlig til at strikke, men jeg har en enorm sådan, jeg gad vildt godt at have det som en overspringshandling i mit liv, så jeg håber, at det er noget, der kommer til at ske på et tidspunkt. Den bedste kur mod skriveblokering er at lave noget andet. Jamen, man skal passe på med det der med at tænke forfatter som en identitet. Altså, det tror jeg generelt, man skal passe på med arbejdsting, ikke? Altså, at fordi så når arbejdet går dårligt, så føles det som om hele ens personlighed går dårligt. Og jeg tror, at mange, der oplever skriveblokering i virkeligheden også, at det også har noget at gøre med at man føler, at man mister sin plads i verden. Og så tror jeg bare, det kan handle om ligesom at finde ind i nogle andre roller. Bare sådan, okay, storebror er også en plads i verden, eller du ved. Jeg synes jo også, det er vildt fedt at vinde en pris. Eller jeg synes også, det er vildt fedt at få gode anmeldelser. Og jeg synes, det er vildt fedt, at når jeg kan mærke, at mange læser mine bøger, og når folk skriver til mig på Facebook, du ved, altså folk, jeg ikke kender, der har læst mine bøger, som spørger mig et eller andet. Altså, men det er jo sådan nogle, på en eller anden måde er den største succesoplevelse jo oplevelsen af, at okay, det bliver sgu ved. Den er god nok, eller sådan noget. Altså, at det her forfatterliv bliver ved, det havde jeg ikke regnet med, da jeg startede med at skrive, tror jeg. Altså, hvis jeg endelig belønner mig selv, så er det sådan noget med, at jeg kan komme op og køre og gå rundt i en stue, eller sådan noget, og altså ligesom næsten sportsagtigt råbe til mig selv. Og sådan, yes, kom så, sådan der, og sådan noget. Altså, helt latterligt, men mere sådan, jeg prøver at belønne min psyke for sådan at huske at sige til sig selv, at man er god. Altså, det at skrive er jo et arbejde, hvor man har sagt okay til, at en masse mennesker forhåbentlig har holdninger til det, man laver. Så derfor tror jeg, at belønningen kan også bare være nogle gange at huske at rose sig selv vildt meget. Og sådan huske at sige til sig selv, at det, man laver, er vigtigt på en eller anden måde. Altså, det tænker jeg tit er den største belønning. Altså, ud over pizza.